Halløjsa, og velkommen til Bromix Korte. I dag, sidste dag inden arbejdsdag i morgen, der tænkte jeg, at vi lige skal lave endnu en webcam-test. Og den her gang, der er det Logitech C615, som skulle være et 1080-kamera, men primært et 720, på i hvert fald med, når vi skal Skype og sådan noget. Så lad os prøve at få se på, hvad det her det er. Jamen, lad os se, hvad der er i kassen her. Vi skal starte med at skære tapen op her. Der kan være en eller anden tape her i alle. Uanset hvad fanden man får i dag, så er tape i. Så væk med tapen. Nu må vi se, hvordan det virker. Lad os se, hvad der er i. Jamen, så åben der. Nå. De har simpelthen valgt at placere mere her i siderne. Der er en anden side her. Sådan. Lad os få dyret ud. Den der. Det ligner meget, hvad hedder det, den almindelige 525. Og noget bedre indpakning, må jeg sige. Men lad os prøve at få tingene frigjort her. Hvad har vi i hvert fald manualen på den? Den har vi så selvfølgelig ikke noget at bruge til. Sidde med den, og så ser vi, hvor vi kan den her kamera ud, så der, hold op, alt det ledning. Der er simpelthen en ledning, der er simpelthen for længere med. Så det er en sjælden ting at se, synes jeg. Det er dejligt. Og lad os så se, hvad der er så i kassen her. Hvis vi kan åbne den, uden splitter for mig i dag, sådan der. Og ja, den får vi så kameraet ud. Det er simpelthen det værste, når de pakker ting i dag. Tingene er simpelthen pakket på sådan en måde, at man simpelthen ikke får tingene fri. Der sker noget her. Kamera godt igennem der. Sådan der. Og nu skal vi så. Det er simpelthen en puslespil der. Nu skal jeg åbne den der. Og så den der derovre. Der er ved at få den fri nu. Hvor skal den ud? Sådan der. Så fik vi kameraet fri. Hold da op. Sikkert indpakning. Det har jeg sgu ikke prøvet før. Her har vi så kameraet. Og hvor er det lige spottet her i bunden? Der er simpelthen... Den er simpelthen åbent. Hvad er det? Hvad er det? Ej. Jeg skal op med at bide min negl. Der er noget hernede under. Det kan jeg mærke. Ej, hvor smart. Når man fjerner den her gummiprop, så er der faktisk et lille hul, så du kan sætte den fast på et kamera stativ. Det var en lille fin finesse, synes jeg. Men det skal vi ikke lige nu, så den ruller jeg lige på igen her. Få bunden her. Men sådan ser det ud. Jeg lige prøver så, at vi kan få tættere på mig. Jeg prøver så, at vi kan få fokusen til at virke. Sådan der. Så lad os se, hvordan det kører. Ja, så har vi prøvet at sætte kameraet til, ligesom vi gjorde med vores Logitech og vores Creative ved sidste test. Sådan side by side her, for at sammenligne de to billeder. Og umiddelbart, så synes jeg, det virker meget gult, når det hedder 1080. Det var Creative nummeret også, virker meget underligt. Begge kameraer sat identisk op. Der er ingen forskel andet end opløsningen. Min Logitech C25 kører 720 opløsning, og den nye Logitech C615 kører 1080 opløsning. Ellers så er alle indstillinger de er ens på begge kameraer. Stor forskel i forhold til Creative, vi testede sidst i min forrige video, og der kan man se, at altså, begge kameraer de følger fint med. Den har dog lidt med noget lys, kan jeg se, den ny. Lad os se her, om vi kan dække dem begge to til her. Der er det ved jeg tør om ikke. Altså. Ellers kan jeg lide billedet på begge kameraer. Altså, jeg kan godt lide, at 1080'en, at den giver et større billede i sig selv.
i forhold til mine 720'er. Men umiddelbart to gode kameraer. Ingen decideret lag i den forstand, altså de følger fint med begge to. Når jeg varmer rundt her lydmæssigt, der kører de også fint nok igennem begge to. Jeg går ikke ud fra, at der er ekko i videoen på grund af det, så lad os håbe, at det ikke lykkes nu. Vi må prøve os frem. I hvert fald, så er det her i hvert fald noget bedre resultat end det gamle Creative, jeg testede i går. Eller gammel Creative topmodel, som det hedder. Ja. Yeah. Tak så meget at sige. Hvad synes I? Kommenter det nede i kommentarfeltet, hvad for kamera I synes, der er bedst, og om det er noget, I selv kunne finde på og kunne bruge penge på. Og for alle andre, som lige er kommet til og har set mine videoer, jamen husk at abonnere, hvis I skal have nogle flere af de her reviews og diverse andre gaggagøjl-videoer, jeg kan finde på at lægge op. Så endnu en gang, tak for i dag.